Ja, der kan vi lige få positionen i båden, hvor langt tilbage han står fra sidestadet. Det er cirka en meter. Og jeg ved ikke, om vi får noget ud af at se på masterfasongen, men nu har vi i hvert fald et par skud af den. Så går vi ned til Søren.